Velkommen til MuseScore intro nummer 15, hvor vi lige kort vil se på artikulationer, formater og den slags. For eksempel har jeg jo skrevet her min blæserstemme, hvor jeg har de her hits. Jamen, der vil jeg faktisk gerne have, at jeg markerer lige begge takter med shift. Så kan jeg gå ind her under artikulationer, og der vil jeg gerne lige have sådan det her, der hedder en hat markato. Det er bare lige at klikke på den, så bliver de spillet sådan med lidt eftertryk og bliver skilt ad. Og det gør vi også lige hernede. Sådan. Og vi kan også lige, vi mangler lige at skrive trommerne her til sidst. Så der gør jeg lige først det, at jeg tager en kopi af den første trommetakt her. Copy. Og sætter ind. Indsæt. Kommando V. Og så vil jeg gerne lige have skrevet her til sidst. Lille trommen skal bare lige spille nogle 8. dele. Så jeg vælger 4 på tastaturet for 8. del, og så trykker jeg A for at få lille trummen. Og nu vil jeg så gerne have en pause på en 4. del. Jeg trykker 5 og 0, så har jeg fået lavet en pause. Og så vil jeg gerne have en stor trum og en lille trum. Jeg kan gøre det med musen. Så skal jeg hen og vælge her. B. Jeg kan også bare trykke B for bass drum. Og så kan jeg holde shift ned og trykke A, så får jeg dem begge to. Så vil jeg også gerne lige have et crashbækken. Så det går jeg ind her. Og så kan jeg se, at det er lidt svært. Jeg kan kun få lov at skrive et crashbækken på et slag. Så for at få lov til det, skal jeg altså lige, eller jeg vil gerne have den hen på 4 slag. Så jeg er nødt til lige at dele min node op her i halvnode. Fjerdedelsnode. Og nu kan jeg få lov med nodeindtastning. Jeg trykker bare ind på tastaturet, vælger mit crash, og nu kan jeg få lov til at crash her på 4 slag. Jeg vil gerne have en format over det sidste. Så jeg trykker lige escape for at komme ud af det her. Markerer den her. Og klikker på formaten. Så har vi format over den sidste. Og vi kan nu gøre en fantastisk slutning, hvis vi har lyst. Jeg trykker mellemrum for play. Sådan. Der kunne bassen der vist godt have været med. Det har jeg da vist lige glemt. Skal vi ikke lige give bassen et A her til sidst også? Og bassen må også gerne få en format. Sådan.